Hej, det er Ossie Boy her. I dag tjekker vi Enter the Serpent ud. Sættets nummer er 70749, og sættet blev lavet i 2015. Man får 529 klodser med og 5 minifigurer. Og nu vil vi bare tjekke sættet ud. Så slangehovedet der er virkelig fedt lavet. Jeg elsker den måde, de har lavet slangehovedet. De har nogle fede detaljer. Og det er et fedt custom hoved, synes jeg. Så hvis vi lige går tilbage her. Selve sættet er et fedt sæt, synes jeg. Det er fedt den måde, det er lavet på, og jeg kan godt lide det. Så selve sættet består af et fængsel, som I kan se derovre. Og en rimelig cool form på en main structure. Så det er en rimelig fed trappe. Der er nogle missiler bygget ind her. Og den oprindelige feature er, at man snurrer dem her rundt, de her hoveder rundt, og så skyder missilerne ud. Jeg synes, det er en cool måde, at de har puttet de her planter ind i sættet. Det ser fedt ud, at de er bygget ind i de her cool mursten pieces. Jeg elsker den måde, de har brugt de her cool store lilla klodser til at give sig, at det ligner en slange. Det er også fedt den måde, de har brugt de her tænder til at give det nogle fede details. Jeg elsker den måde, de har lavet det på. Og jeg kan egentlig rimelig også godt lide selve de der, den her heroppe, sådan en taget. Det ser rimelig fedt ud, synes jeg. Så ja, der er også en feature med den her slange. Det er meningen, at du skal putte nogle grønne, runde cirkler, sådan nogle runde ting ned der, og så åbne munden sådan her, og så ruer de ud, og så er det sådan lidt ligesom gift. Så det er også en rimelig cool play feature, synes jeg. Der er også nogle dårlige ting ved sættet. Jeg synes, play featuresne er fint nok, ikke verdens bedste. Nogle af dem er lidt mærkelige, synes jeg, og for eksempel den der med kuglerne, de virker ikke så godt, og jeg synes, de er lidt irriterende på en eller anden måde. Så de er fint nok. Ellers synes jeg faktisk, at sættet har nogle rimelig fede details. Hernede for eksempel har sættet et fængselvindue, et vindue ind sådan til selve bygningen. Og vi har også herovre en sådan mur, der er gået lidt i stykker. Så det er nogle rimelig cool details, sættet har. Selve det her bur er et rimelig cool bur. Det har nogle cool features i det. Der er plads til en minifigur. Du kan åbne det her bur sådan her. Og der er plads til også en minifigur heroppe. Så det er rimelig cool, sådan en der kan stå vagt. Den her bro kan jeg rimelig godt lide. Det er fedt, at de bruger de her knogler plus nogle pieces for at gøre det dobbelt så fedt. Heroppe kan man hænge nogle våben. Så det er også rimelig fedt. Jeg synes egentlig, det er en rimelig cool structure. Sådan en fængsel. Og så kan man så sætte det på sådan herovre. Herover, og man kan også sætte det på herover, som I kan se. Så man kan bruge det til mange forskellige ting, så det er rimelig fedt. Så sættet er et rimelig fedt sæt, synes jeg. Nu vil vi kigge inden i sættet. Herinde ser det rimelig fedt ud. Der er ikke så meget at se, som I kan se. Hernede har vi et lille skakspil. Vi kan lige komme en lille smule tættere på her. Som I kan se her, ser det rimelig cool ud. Vi har også her et sted, hvor man kan falde ned, efter man har prøvet en af Chins faldlem, og den feature viser jeg om lidt. Hernede har vi noget, et spinpiece, hvor der er en lille kasse, hvor man kan have nogle våben, så der er egentlig ikke så meget hernede. Jeg synes, det er et rimelig cool grey spinpiece. Heroppe burde der være en kiste, og herovre burde der også være en kiste, men min er blevet væk. Du kan stille en mand her rimelig cool, når du tager kisten væk, så det synes jeg er rimelig fedt. Her har vi den her, det er sådan en rimelig fed ting. Den ser sådan her ud. Rimelig cool printed piece, synes jeg. Fedt, at de har lavet det. Jeg synes, den er lidt irriterende, når man leger. Der kan ikke være nogen mand. Man skal sådan tage den sådan her op, for der kan være mænd inde i rummet. Jeg kan lige vise jer den feature. Den feature går ud på, at du hiver i sådan her en herovre, jeg kan lide. Og så sker det der. Så I hiver i den her herovre, som I kan se, og så åbner lemmen. Det er en helt normal feature, som mange Ninjago-sæt har. Så jeg synes, det er et rimelig cool
sæt indvendig. Heroppe har vi også nogle rimelig cool details for den her slange. Det er nogle fede klistermærker, som I kan se, at de er ved at falde af, fordi de er ved at være så gamle, fordi det er fra 2015, så de er lidt gamle. Der er rimelig meget støv på det her sæt, så man skal passe på sin sæt, så jeg skal nok lade være med at røre dem for meget. Heroppe kan man åbne, og det synes jeg er rimelig fedt. Man kan faktisk gemme noget hernede, eller stille en mand. Heroppe på den her antan er der også plads til figurer, så det er rimelig fedt. Sådan nogle små ting kan jeg godt lide, når Lego laver. Det er cool. Så ja, og jeg elsker egentlig bare Struts. Vi starter med at snakke om Lloyd og Jay i minifigurerne. Jeg elsker den måde, de har lavet Jungle Jay med de der bælter, der går hen over hans bryst, og de der rimelig cool knive. Han har også nogle læderbeskyttere på sine knæ. Og så har han det helt normale ninja rope nede ved lysken-agtigt. Jeg synes, han ser rimelig fed ud, og jeg elsker den måde, hans hoved er lavet på. Jeg kan godt lide de originale hoved til Jay, men jeg kan også godt lide Lego Ninjago med Mugu i hovedet. Han burde egentlig have et kinetisk tegn, ligesom Lloyd har der, men den maske kunne jeg ikke finde. Om bagpå ser han rimelig fedt ud. Det ser rimelig fedt ud om bagpå. Der kunne være en bue, tænker jeg. Det ligner sådan et sted, hvor der kan sidde pile. Der er et kryds på Jay's, men på Lloyd er der ikke et lille kryds. Så det er rimelig fedt, sådan en lille detalje, Lego har lavet. Lloyd er næsten helt ens, undtagen han har en anden kniv, og jeg synes, det er fedt, at de ikke laver susene 100% ens. Og så har han selvfølgelig også hans egen ninja-logo. Og han har også igen de der læderbeskyttere og de der ropes nede der ved lysken en art. Så det er nogle rimelig fede, gode ninjaer, man får med. Så her har vi Mr. Chin og en af hans anaconda-krigere, og Mr. Chin er en rimelig fed karakter. Jeg elsker den måde, de har lavet hans hjelm. Det er på en måde en anaconda-hjelm, bare med sådan noget slange-skin, der går over det, og med nogle lidt flere knogler. Jeg elsker den måde, de har lavet nogle tænder, der går over hans hals, som et hals, ikke et halsbånd, sådan en halskæde af en art. Og så har han også nogle Jedi ropes, ligner det lidt, synes jeg, for Star Wars eller sådan noget. Bagpå ser han sådan her ud. Han har et slangesymbol. Det er meget svært at se, fordi det er en golden color. Men ellers så kan jeg rimelig godt lide det bælte, de har lavet om bagpå til ham. Og det her skelethaløjse. Han har også en rimelig fed rustning med nogle tatoveringer i ansigtet også. Det er faktisk et rimelig fedt ansigtprint til ham, synes jeg. Til ham her, Anaconda i krigeren. Det er også en rimelig fed rustning, synes jeg. Det er fedt med det der anaconda-skin og nogle knogler igen. Jeg elsker den måde, de har lavet benene med nogle kæder, der går ind over, så det ser rimelig fedt ud. Uden sin rustning kan jeg lige vise jer, hvordan han ser ud. Bare lige vent. Sådan her ser han ud uden sin rustning. Han har en slange-tatovering og et rope, der går hen over hans bryst. Heromme bagpå har han også et rimelig cool rope og nogle små ar, så det er nogle rimelig fede figurer. Der kommer også lige en slange. Den slange, jeg talte om, er ham her, en anaconda-kriger, der er blevet til en anaconda-slange, eller en kopi af en anaconda-slange. Og jeg elsker, at de stadig lidt har de samme prints til anaconda-slangen, som anaconda-krigeren. Det synes jeg er fedt, at de har lavet de samme ben med de der kæder og det samme bælte, så jeg ved ikke, om I kan se det. I kan skrive noget i kommentarerne, om I også kan se det, jeg mener. Det er også nogle rimelig fede skæl, som slangen har. Jeg elsker den måde, de har lavet skælene. Også de skæl, der går op over det der rope med nogle knive på, han har. Og så har han også noget rimelig cool panser på sin arm, så de har bare lavet hans arm rød og en arm lilla, så det ser rimelig fedt ud. Hans ansigt synes jeg er cool. Jeg elsker den måde, de laver slangeansigter. Og jeg elsker egentlig også den måde, de laver benene. Og herom bagpå ser han også rimelig cool ud med nogle ropes. Så det er rimelig fedt, at han har nogle ropes. Det ser rimelig cool ud. Cool. Nu snakker vi om Valueen. Og den har nogle fine nok play features. Der er i hvert fald mange, der vil sige, at de var virkelig gode. Så jeg siger 1 ud af 10, så får play featuresne nok af mig 5. Så de er fine nok. Så til at stille det her tempel op, tror jeg faktisk, at der er mange, der synes, at det her sæt er virkelig
smukt udenpå. Det synes jeg i hvert fald. Så hvis det var mig, ville jeg nok stille det op. Og jeg synes faktisk også, det er nogle rimelig fede characters, der er med i sættet. Så ja, det er et rimelig fedt sæt egentlig. Jeg købte selv for 400 kroner, så jeg tror, at det kom ud sådan cirka, at det kostede 400 kroner. Så det var rimelig dyrt, da det kom ud dengang. Det var nok en af de dyreste sæt i Anaconda i Raven. Så det er fint nok. Der er tit sådan et tempel, der selvfølgelig er dyrt i Lego Ninjago. Så egentlig er det et fedt sæt, og jeg kan godt lide den måde, det er designet på. Så nu er der faktisk ikke mere at sige, end at sige, husk at like den her video. Husk at sige til andre, at de skal se mine videoer, og så vil jeg også lige nævne, hvis jeg får 50 abonnenter på YouTube, kan I være heldige at vinde Jay's Stormship eller sådan noget for Lego Ninjago Movie. Det kan I i hvert fald være heldige at vinde. Det eneste, I skal gøre, når den video kommer ud, det er, at I skal skrive en kommentar. Eller skal I, I skal skrive en kommentar, hvor I skriver, hvad jeres yndlings Lego-sæt er. Så kan I være heldige at vinde det. Jeg trækker en helt random. Så ja, men hvis sættet er blevet solgt, fordi jeg har sat det på DBA, hvis det er blevet solgt inden, så må I bare leve med det. Men I kan teknisk set også bare hoppe ind nu på DBA og købe det. Det vil være fedt, hvis I gjorde det. I kan bare skrive ned i kommentarerne, hvis I vil vide, hvad for et nummer det er, eller dem, der har mit nummer, kan skrive til mig og spørge, hvad for et nummer det er. Det må I selv om. Så ja, men jeg siger ikke mit telefonnummer. Det må I også lige leve med. Men ja, der er faktisk ikke mere at sige, end at sige bye bye.